Velkommen til den første optagelse. Ja. Som faktisk er den anden. Hold kæft. Der sker det, du crasher. Hvad er forskellen Hallo, hvad det hedder? Oliver. Ja? Hvad vil du så gøre, når man sætter den ud? Skal det så bare være stor skærm med lyd? Hvad? Ja, når du sætter den ud på YouTube, eller hvad du gør? Hvad er forskellen på en han og et hundpindsvin? Hanpindsvinet har en pik. Nej, der sker jo ikke noget. Jeg optager faktisk lige nu. lige nu. Hvad tænkte hunden, da juletræet kom ind? Kommer selv. Ja, der kommer lys på. Skal jeg lige se min skov, ikke? Så ja. Der er kommet lys på toilettet. Må se 6, 3, ikke? Det var Magnus, der spillede, det er ikke mig, der spillede den. Den spiller 35, 11, 16, ikke? Den der spiller jeg også. Den der spiller jeg også. Den der spiller jeg. Er den? Nå. Nå. Den bedste video ses.